Vores gamle oliefyr brød sammen en lørdag formiddag, hvor vi skulle til i byen, og pludselig stod det ud af oliefyret med vand, og der var ingen varmt vand. Da vi var rundt og hørte forskellige anlæg, så synes specielt min kone, at der var for meget støj ved det, og hun kunne ikke lide, at der var en stor kasse udenfor. Så vi har areal til at grave slangerne ned, og så lå det lidt til højre ben med et jordvarmeanlæg. Og vi har besøg af flere varmeteknikere, som forsøgte at sælge det på en måde, sådan at det fremstod meget vanskeligt for os det hele. Meget teknisk, og der var mange tekniske detaljer, som egentlig ikke interesserede os. Men så kom vi til at tale med en nabo, som er i bestyrelsen for en efterskole, og de har fået udført et varmepumpeanlæg og fået det installeret af VVS-centret. Og det har de været utrolig glade for, den måde det er forløbet på. Vi tog kontakt til VVS-centret og havde den gode oplevelse, at de straks steppede op og fik lavet en midlertidig løsning, sådan at vi fortsat kunne have varme på huset og have varmt vand. VVS-centret formåede at gøre det hele lavpraktisk og forklare det på en let og simpel måde, sådan at vi egentlig ikke var forvirrede, da de forlod os. Montøren hed jo Martin, og han er en rar fyr og stille og rolig og yderst positiv i hans tilgang til tingene. Vi oplevede Martins faglige stolthed på den måde, at det var tydeligt, at han havde mange ting, han skulle have til at gå op for at udføre installationen med hans rørføring og den slags ting. Og da han var færdig, så kommenterede jeg hans arbejde og roste det, han havde lavet. Det så bare vildt godt ud i mine øjne. Alting blev udført til aftalt tid og var færdigt til aftalt tid, og alting kørte fra dag 1 af. Vi ikke skulle pille ved noget. Jamen med det nye jordvarmeanlæg, så er vi fuldt tryg ved at skal hjemmefra og skal i byen en lørdag formiddag. Det kører helt sikkert også, når vi kommer hjem. Vi kan tage på ferie, og det kører bare stille og roligt. Vi skal ikke tænke på for eksempel at følge piller på et pillefyr eller andet. Det kører bare sin gang. Til andre, der overvejer et jordvarmeanlæg, vi vil sige, I kan helt trygt tage fat i VVS-centret. Jeg er sikker på, at I vil få en god og saglig behandling.